Velkommen til den her instruktionsvideo i, hvordan du logger ind på mørke.dk. Se, nu er vi på forsiden af mørke.dk, og i højre side, der vil du lægge mærke til, at der er der en boks, der hedder Log ind med din sociale profil. Jeg flytter min mus herned, så du kan se, at det er også det, vi snakker om. Sådan der. Det er den her, vi snakker om. Her kan man enten oprette en profil, eller man kan bruge sin eksisterende profil, f.eks. på Facebook, på Google+ eller LinkedIn. Jeg vil f.eks. vise dig, hvordan du logger ind på Facebook via Facebook. Jeg er allerede logget ind i Facebook et andet sted, og jeg trykker nu på Facebook login her. Og nu kommunikerer systemet med Facebook, og jeg er nu logget ind. Og her opstår der Hej så Rasmus Toft. Og det er jo mit navn, og på den måde kan jeg se, at jeg er logget ind. Jeg kan også se, at heroppe i toppen af browseren, der er der en grå menubjælke, som ikke var der før, og den bliver ved med at være der, så længe at du er logget ind i systemet. Og i denne menubjælke, der kan du for eksempel herovre under plus nyt, lave et nyt indlæg, lave en ny begivenhed og skrive et spørgsmål til mig. Men det putter vi ind i en anden instruktionsvideo. Det her, det var foreløbig at logge ind. Vi skal også lige logge ud igen. Og det gør jeg herover, hvor der står Hej så Rasmus Toft. Jeg trykker ned på log ud, og så er jeg ude igen. Nu ryger jeg så helt ud i administrationsmodulet, og det er også fint nok. Jeg er logget ud nu. Tak fordi du kiggede med.